Ja, det bliver lige spændende nok, det der, Morten Købmann. Det kan godt være, at der ikke var 100 meter, men der er alle rødme imponerende 60 meter på baghjul. Jamen, vi får varmet op under Loch Ness-uhyret og kongen her.
Lars Mumi. Der kommer lidt flammer, så er den ikke varm. Vi mangler på i hvert fald 10 tændtøj! Jamen, så må vi se, hvad Team Big Bison her kan præstere, og det svenske. Så må det ikke også, at vi får elegante 100 meter fra Claus. Thank you.
Rasmus Gertsen!